Velkommen til en video. Det er blevet mandag den 10. november, og i den her video vil jeg komme med en opdatering på aktiemarkedet, og så vil jeg komme lidt ind på en artikel, jeg har læst for nyligt, som der handler om nogle af de problemer, der kan være i forhold til alle de her passive ETF'er og investeringsforeninger. Det er en artikel, der blev skrevet på Jyllandsposten. Den ligger bag en betalingsmur, men jeg vil opsummere nogle af de pointer, som der er i artiklen, og give mit eget take på, hvad jeg tænker om de her pointer. Men lad os starte med at kigge på aktiemarkedet for i dag. Det vi kan se, det er, at aktiemarkedet det stiger ganske pænt, særligt det amerikanske aktiemarked. Vi kan se Nasdaq her, det åbner lige nu, klokken er cirka lidt i 4, med et plus på 1,8%, og S&P ligger i plus 1,1%. Min portefølje den ligger lige nu også her i et ganske pænt plus på 1,2%, svarende til de her 83.000 kroner. Noget af det, som der er interessant, som der er sket her for nyligt, altså her i går søndag, det er, at Donald Trump han har været ude og melde ud, at amerikanerne de skal have $2.000 hver, hvis det er, at de ikke har en høj indtægt i forvejen, på grund af alle de penge, han har skaffet til USA i form af tariffer. Det her, det skal først godkendes af kongressen. Det er ikke sikkert, at det bliver til noget, men det er noget, som der selvfølgelig kan være med til at sætte en positiv stemning for den amerikanske økonomi. Jeg uploadede en lille video om det i går til Instagram. Så det er den ene positive katalysator for det amerikanske aktiemarked her i dag. Derudover så har vi også nyheden om, at de her amerikanske nedlukninger, de er ved at blive ophævet. Der har været de her statslige nedlukninger, der har været en masse virak frem og tilbage, og det er noget, som der er sket mange gange før i historien. Og hen ad vejen kommer der som regel altid en løsning på det. Så de her ting er der blevet blødt op for, og det er det, der gør, at aktiemarkedet det nu er i grønt igen. Og det er jo altså kun en uge siden, at der var rigtig mange, der begyndte at snakke om, at aktiemarkedet var i en massiv boble, og at der måske kom en større korrektion lige om lidt. Endnu en gang kan vi se, at det ser ud til, at den her kommende crash, det er afblæst. Så derfor kan det være for dyrt at sidde på sidelinjen i for lang tid. Man er nødt til før eller siden, hvis man gerne vil investere og sige, okay, nu går jeg bare ind i markedet, enten med hele den kapital, jeg har til rådighed, eller noget af den. Hvis du bliver ved med at sidde på sidelinjen, ja, men så kommer du bare til at sidde meget lang tid på perronen, mens at det her tog, det bare bulrer afsted. Okay, så det var bare lige en lille opdatering på de store tendenser i aktiemarkedet, og hvad det er, der er med til at drive nogle af de her aktiekurser opad i dag. Det er jo i høj grad nogle af vækstaktierne, der stiger i min portefølje. Så har vi blandt andet Riot Platforms, og vi har Eli Lilly, Cloudflare, Mara og Nvidia, som der har nogle pæne grønne tal på bogen her i dag. Men lad os prøve lige at kigge nærmere på den her artikel, fordi at der er nogle pointer fra den her artikel, som jeg synes er interessante at tage en lille snak om. Det som overskriften på artiklen er, og det her det er jo bare lige det vi kan se inden betalingsmuren. Men det som der står her, det er at en kendt investor, han advarer om at et altædende robot har skabt en kæmpe aktieboble. Mit mål er ikke at skræmme folk, men. Og så står der yderligere i undertitlen, passiv investering er blevet en kæmpe tanketom robot, som fortager aktier, mener kendt investor. Og han advarer mod, at det i værste scenarie vil medføre et krak i stil med det i 1929. Og jeg vil bare fortælle helt overordnet om, hvad det er, der er de primære pointer fra den her artikel. Og den primære pointe, som den her investor, som der bliver snakket om i den her artikel, og investoren det er Michael W. Green. Og lad os lige prøve at lave en opsummering af, hvem han egentlig er, inden jeg går til nogle af hans pointer. Men Michael Green, han er en Chief Strategist og Portfolio Manager for Simplify Assets Management. Og ganske kort, så er han en hedgefund manager, som der har haft rigtig, rigtig mange penge under sin forvaltning gennem tiden. De skriver lidt yderligere om ham inde på artiklen, men lad os lige prøve. Jeg har skrevet på min telefon, jeg har skrevet et par noter ned, som jeg synes er relevante at snakke om. Fordi at noget af det, som Michael V. Green han nævner, det er, at det som der er problemet med de her ETF'er, det er jo, at de bare investerer passivt i en masse aktier, uden at tage højde for prisfastsættelsen. Lad os nu sige, at
lad os bare sige, at 100% af dem, der var på aktiemarkedet, de bare investerede via en passiv ETF. Hvis det var tilfældet, så var der jo ikke nogen, der ville justere deres positioner frem og tilbage i forhold til, hvilke prissætninger og hvilke valuations de her aktier de havde. Så vil det bare være det, som han kalder et tanketomt eksperiment, hvor der bare bliver et masse kapital, der kommer i et inflow ind på aktiemarkedet i de virksomheder, som har den højeste vægtning globalt set. Det, som der bliver beskrevet i artiklen, det er, at Bloomberg Intelligence har kommet med et estimat, der lyder på, at omkring på nuværende tidspunkt, så 52-53% af alle de penge, der befinder sig på aktiemarkedet, de er investeret på aktiemarkedet i form af passive ETF'er og investeringsforeninger. Det er jo primært ETF'er, vi har at gøre med i USA. Det, som der kan være risky ved den tilgang, det er i hvert fald, som hvis der den her investor kan føre til et aktiekrak, jamen det er, at der ikke er nogen, der tager højde for, hvad for nogle priser de er, altså, og hvad for nogle PE-ratioer de her aktier de handler til. Og det er jo også noget af det, der gør, at aktiemarkedet det opfører sig underligt nogle gange. Vi kunne for eksempel se Palantir, de havde et fantastisk regnskab for nylig, men oven på regnskabet, så havde vi aktien, der crashede relativt tungt på dagen, på trods af, at de leverer et rekordregnskab. Og det er jo et udtryk for, at forventningerne er skruet op til et leje, der er så voldsomt, at på trods af, at regnskabet er fuldstændig fantastisk, jamen så falder aktien oven på regnskabet. Og det er forskelligt, hvad for en tilgang man har til aktiemarkedet. Man kan jo sagtens bare have en passiv strategi, hvor man køber en indeksfond, såsom den her for eksempel EUNL, som man kan jo for eksempel med fordel købe på en aktiesparekonto. Så kan man se, at den lever også et ganske positivt afkast, men der er jo mulighed for at lave mere afkast, der er også mulighed for at lave et mindre afkast end sådan et her verdensindeks ved at købe en ETF. Men jeg synes i hvert fald, at det er en relevant pointe, som der bliver fremhævet af den her investor, Michael W. Green, at man har i hvert fald at gøre med en mekanisme, hvor at hvis det er langt størstedelen, der er investeret gennem passive ETF'er, ja, men så investerer man ind i et aktiemarked, hvor man ikke tager højde for, hvad for nogle prisfastsættelser kurserne eller aktierne handles til. Så der er i hvert fald en eller anden form for, man kan kalde det et equilibrium, hvor at, altså en ligevægt, hvor der er nødt til at være nogle investorer på markedet, som der forholder sig til, hvad de her aktier de skal være værd. Der er nødt til at være nogle passive investorer, som der også trækker sig ind og ud af aktier, eller nogle aktive investorer, der trækker sig ind og ud af aktier i forhold til, hvad for en prissætning de handler til på nuværende tidspunkt. Det synes jeg i hvert fald er noget, som der er interessant at prøve at kigge ind i. Og det er jo også derfor, at jeg har den her lidt mere aktive investeringsstrategi, så det er også for at spare alle de omkostninger, der er til ETF'erne og investeringsforeningerne. Men det har jeg snakket om i tidligere videoer. Så jeg synes i hvert fald, at det var en interessant, helt overordnet pointe lige at bringe op. Man kan jo købe adgang til den her artikel, og så kan man gennemgå nogle af de yderligere pointer, der bliver opsummeret. Jeg er slet ikke enig i, at vi står over for et potentielt kæmpe krak, som det vi så i 1929. Det er der flere forskellige årsager til, at jeg ikke tror, at tilfældet på nogen måde. Men jeg synes, at pointen om, at hvis alle i verden bare købte passive ETF'er, så var der ikke længere nogen, der tog højde for, hvad aktierne de handles til i forhold til prisfastsætningen. Så det var bare et lille take, som jeg vil bringe frem i den her video. Ellers så har jeg ikke rigtig så mange konkrete nyheder, jeg vil gå ind i her lige nu. Men jeg kommer i hvert fald til at følge den her geopolitiske udvikling i USA, fordi at det er lige nu noget af det, der i høj grad driver markedet. Og hele min portefølje, alle de handler, som jeg laver, dem kan I jo følge med i inde i mit aktie-community, hvor at vi også diskuterer en masse forskellige interessante investeringer og aktier hver eneste dag. Derudover har jeg lige lavet en ekstra bonusvideo, fordi der var rigtig mange, der var interesseret i det, i forhold til, hvordan man kan blive god til poker. Jeg har jo levet af at spille poker professionelt i rigtig mange år, inden jeg blev psykolog, og derfor tænkte jeg, ja, jeg kan da også godt lave en lille video om det, så det har jeg gjort her den anden dag. Men mest af alt, så er det aktier, vi snakker om her. Der er indhold til både begynder og avanceret, og jeg deltager hver dag i de debatter, der er om nyhederne på aktiemarkedet. Så hop med herind, hvis I har lyst til det. Det er gratis de første 7 dage. Og ellers så er jeg egentlig positiv omkring mine beholdninger. Jeg har nogle porteføljejusteringer under opsejling, som jeg har snakket om i nogle af mine seneste videoer. Så hvis I går bare den seneste uge tilbage, så kan I se, hvad det er for nogle aktier, som jeg overvejer at købe op i. Men præcis hvilken aktier jeg køber op i, det kommer til at
tage stilling i her de kommende dage. Jeg har i hvert fald nogle konkrete overvejelser, som jeg er lige ved at eksekvere på her inden så længe. Okay, det tror jeg bare, hvad jeg havde at sige her for nu. Vi ses bare alle sammen i en kommende video. Og en sidste afsluttende bemærkning, det er, hvis du synes, der er nogle interessante nyheder, som der er relevante, at jeg kigger nærmere på, så er du velkommen til at skrive. Så kan det sagtens være, at jeg laver en video om det i en af de kommende videoer. Okay, ha' det godt alle sammen. Vi ses.